goddag. Mit navn er Jeppe. Mig og min ven Thomas her. Var han ikke lige før? Han stod her lige før. Kameraet hvor vi kan kende. Ved jeg heller ikke. Tror du, han gik ned i vinkælder for at drikke vin? Det kunne være, der var lige der. Jeg vil have spiller! Tag det. Se, nu fik jeg faktisk rister i min hånd af. Min nakke. Har du noget at spille ham i? Har du noget at spille ham i? Så er det tro. Igen. Skal jeg lidt rundt om halsen? Sådan her. Det var så ikke noget, der var en del af programmet. Programmer ændrer mening. Og vi er tilbage med Svend Aage. Han er vist lidt bedre til skolen end mig. Ja. Så skal vi så tænke lidt på, at Svend Aage er jo professionel fodboldspiller. Og er rigtig hip, hvis jeg må sige det. Men Svend Aage, må jeg lige stille dig et spørgsmål? Jeg stiller lige det. Det er fordi, at når du nu er inde på fodboldbanen, så står der med alle punkter, og det er så vildt! Jeg er så glad i det, for du kan ikke fange mig. Det var så det, og spiller bare et skuespil. Ja, og nu er vi færdige med denne fine film.